næste zone er elendig. Honestly, jeg synes, vi skal storme ham der, og så skal vi pushe venstre. Hvad siger I til det? Hvor, ved du, hvor han er? Cirka. Ja. Cirka, hvor jeg er. Han er lige foran du. Er du klar? Ja. Så prøver det. Okay, 3, 2, 1, go. Han har ramt det en eller to gange. Hvorfor? Han er syvende, han. Han er lige foran mig! Han er syvende. Syd op på bakken, han er nede, han er nede. Ham på bakken, han er nede. Giv mig op. Ja, jeg synes, at det er Alex. Nej, jeg ligger med en 3. What on earth? Jeg har 10 sekunder. Jeg er på okay, jeg satte mig op ved 3 for midt, og så er han lige foran mig. Så jeg står, jeg er sådan 5 sekunder ind i min painkiller, og så ligger der en dyr lige foran mig. Nej, ham skyder lidt. Ah, nice. Okay, skal I løbe instant? Kom over til mig. Ja, vi skal løbe. Jeg er pisse low til. Og så med boost helt op, hvis I kan nå det. Jeg har et med kit. Nej, det kan I ikke. I skal pushe over til mig nu. Ja, jeg har. Jeg vil lige komme ind, så der jeg kan lægge sig hele. Bare lige ind på cirklen og så helt instant. Shit. Fuck, huset er en etage oppe i to vinduer højre. Jesus Christ. Læg. Huset. En i højre. En i højre vindue, øverst højre vindue. Det hus er ikke fandme også godt. I havde en vanvittig position jo. Fuck, det var ellers en griner den sidste cirkel jo. Regnvejr, så altså, i sumpen.